jeg synes, det er rigtig godt, at vi har branchen, som samler sig sammen og stiller også nogle krav til os politikere. Hvad er det, vi skal sørge for, at Danmark hele tiden forbliver i Superligaen i forhold til digitalisering? Hvad er det, vi skal gøre i forhold til IT-sikkerhed? Hvad er det, vi skal gøre i forhold til at få de offentlige mere med i digitalisering? Når vi kan blive mere konkrete på sådan en konference som denne her. IT-sikkerhed er helt klart nummer et politisk prioritet, og det er også det, jeg hører fra branchen af. Det er der, vi skal være bedre til både at formulere nogle konkrete krav, men også formulere nogle konkrete måder, hvorpå vi kan sikre datasikkerhed, men stadigvæk en høj grad af funktionalitet. Al ære og respekt om os politikere. Vi er ikke verdens bedste IT-folk, for at sige det mildt. Og derfor er det vigtigt, at vi hele tiden hører fra branchen, jamen hvad er det, vi så at sige skal trykke speederen i bund på, og hvad er det, vi skal trykke bremsen på.